Hvad hedder du? Laura. Hvor gammel er du, Laura? 5. 5. Er det 5 år? Ja. Hvad laver du? Hvad kan du godt lide at lege med? Barbier. Barbier. Hvad med... Kan du godt lide at lege med Nina? Ja. Og hvem flere? Mathilde. Okay. Hvem mere? Ikke flere. Ikke flere. Det er jo flot. Så skal vi have Mathilde frem. Goddag. Hvad hedder du? Mathilde. Hvad hedder du mere end Mathilde? Mathilde Kilian Lausen. Okay. Hvor gammel er du? 6. 6. Er det 6 år? Ja. Hvad kan du godt lide? Puslespil. Og hvad mere? Så kan jeg også godt lide at lave Barbier. Barbier. Har du nogle gode veninder? Ja. Hvad hedder de? Laura. Laura. Har du flere? Josefine. Josefine. Har du flere? Simone. Simone. Eller ikke Simone, men Sofie. Sofie. Det var da lækkert. Så skal vi have tak. Så skal vi kalde den her for Mathilde og Lauras film.